Hvor er det latterligt, det her. Hvad fanden snakker du om? Så er tysen igen. Jeg spørger, har spilleren vundet over England? Så siger du nej. Hun har ikke vundet over England. Og så fjerner jeg tysen og Mike'en. Kim Nielsen, det bliver desværre et nederlag til, eller... Kim Nielsen, det bliver... Ej, for helvede. Mads Conrad Petersen bringer, ja... Prøv igen. Hvad fanden? Du mister dig ved smide, hvad sker der? Så det her, det kan jo ikke lade sig gøre ordentligt. Altså, det er umuligt at svare på de her spørgsmål.